Så er det tyndt. Så er det jeg. Yeah, yeah. You want to put it off? Nu var det lige et stykke tid ned i rum. Ja, det er kniber, ikke? Det er ikke noget. Det synes jeg er rigtig gutter. Det er fedt tak, sådan en snak. Ja, vi er ikke ude af sådan. Det er bjergstækker derinde. Ja, vi er sukker, vi. Ja. Ja, tør. Super. Ja. Det er meget vigtigt. Nu stop med.